skrig. Ah. Wow. Festivals her. Hvorfor er vi nu? Gæt hvem der er fødselsdag i dag. Mig! Nej. Nej, ikke mig. Yeah. Det var ikke mig. Ikke Ben. Ikke Ben. Okay. Gæt hvem der er fødselsdag i dag. Dora, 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 Dora. heller ikke der. Skal lige få min tegnplade. Ny, tak, ja. Det er den, The Magic Mike, okay. Den etbenede, det etbenede dørdyr. Eller det hoppende dørdyr. Hvor er du sød, skat. Det hoppende dørdyr. Der har fødselsdag i dag. Ja, hvis ingen har fattet hensynningen nu, så er det Anne. Okay. Hvor gammel bliver du, Anne? Jeg bliver 14. Du taler meget lavt, Anne. Jeg bliver 14. Anne bliver 14. Anne begynder endelig at blive gammel. Hvorfor bliver Anne 14? Fordi Anne blev født den 3. marts for 14 år siden. Så hvilke årstal kommer du fra? Åh, 2000 tror jeg bare. Nej, det er ikke det, du skal sige. Hvilket... Kommer du nu over? Nej, hvilket årstal kommer du fra? 00. Ja. Jeg ved godt, jeg taber. Det er ikke nogen grund til at grave i det. Til gengæld er det altid let at huske sin fødselsdag. Eller hvor gammel hun er, sådan cirka. Hvis man bare er i gang lidt ind i året, så er hun altid det, året er. Fucking smart. Lidt ind i året, så er hun altid det, året er. Det er fucking yes. smart. Jeg er 2014 år gammel. Så rykker vi. Med link i kommentar, hvor I skriver tillykke, så kan Anne nemlig nej, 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 nej. Nej. Jo, så skal Anne bruge hele dagen på, at... Så forventer jeg i aften, så kommer Anne med et præcist tal på mange kommentarer, der er blevet skrevet med tillykke. Så det er ikke så mange tillykke-kommentarer, så Anne ikke har andet at lave hele dagen, end at sidde og tælle tillykke-kommentarer. Jeg skal også lave tysk. Nej, ikke tysk, det er lige meget. Det er vigtigt at tælle tillykke-kommentarer. Og klik like. Så for hvert like skal Anne smile. En gang. Wow, det kan jeg egentlig gerne se, det der. 200 gange. Det lød virkelig meget som et eller andet andet. Et eller andet æren, der er totalt handicappet, bare sådan. Hey! Lad mig tale grimt om det der æren fra Ice Age. Det der ting blev rigtig retarderet der. Fair nok. Men nu har jeg fået en mission af mig. Læg så mange kommentarer, hvor der står tillykke som muligt, og så kommer Anne med et tal til mig senere i aften, hvor der står, hvor mange I har lagt. Får jeg et spil for det? Så kan det være Anne for en gave. Nej, jeg vil have et spil her. Men please, læg så mange, så hun får rigtig svært ved det. For ellers går jeg. Det skal ikke være let. Enig? Godt. Det skal god være morgen. Let. Jeg er god til matematik. Der er ikke en masse. Så lykke i kommentar. Så mange I kan. I må gerne lægge flere per person, bare for at være flere. Nej. God morgen for så god dag, og... Anne, sig farvel. Nej. Okay, slut af med. Rasmus, du skal ikke lege med mit headset! Den skat. Han begyndte sådan at hive min headset-ledning og sådan, nej, lad være. Stop du min. Der ligger link til Annes kanal nede i beskrivelsen, og så er det bare. Tillykke, Anne.